dag er jeg ved at gå ud af mit gode skin. Så kom den store dag. Har du styr på din trosbekendelse? Den almægtige Gud. Den her dag er meget betydningsfuld for mig. Værsgo, Laura. Tak. Det, der skal ske lige nu, det er, at jeg skal have sat mit hår som konfirmation. Det her rundt om dig. Man sådan får sådan en spænding opbygget, sådan der kommer sommerfugl ind i maven. Jeg glæder mig helt vildt. Vi starter lige med at lave lidt krøller også. Jeg har fået spraytan. Og nejle har fået lavet bare hår. Så laver vi den der slimning bagefter. Ja. Jeg er sådan meget sådan i chok over det allerede nu. Ja, man har sådan ventet, og så står man bare i det lige pludselig. Jeg har glædet mig rigtig lang tid, så det er jo en kæmpe dag for mig, og det er jo kun én gang, jeg får lov til at opleve det. Jeg er spændt på i dag. Ja, helt vildt. Ej, det forstår jeg, det er med godt. Når jeg får sat hår, så skal jeg jo hjem og have kjole på, og lige have sørget for, at der ikke mangler noget. Så var fuld maven. Mhm. Jeg glæder dig. I dag er jeg ved at gå ud af mit gode skin. Jeg er så spændt på at konfirmeres. Succesoplevelse for mig i dag, det vil nok være, at jeg kan huske alle tingene i kirken. Jeg føler, at det er okay for mig at stå ved, at jeg gerne vil være kristen. Så godt ud, Bjarke. Tak for. Har du styr på din trosbekendelse? Ikke helt. Jeg har ikke helt øvet den så meget. Nej. Jeg har øvet mig lidt på trosbekendelsen, men ikke så meget, som jeg føler, jeg kunne. Jeg glæder mig sindssygt meget til at se, hvordan du reagerer på gaver og hvor mange penge du får. Jeg er bare simpelthen så spændt, og så er jeg bare super stolt. Du er vores første dreng, der skal konfirmeres. Lige nu har jeg rigtig mange sommerfugle i maven, og jeg glæder mig som et lille barn. Den her dag er meget betydningsfuld for mig. Shine bright like a diamond. Jeg skal tage en og konfirmeres. Shine bright like a diamond. Nej! Nej! Det er mig, hun kom, der bliver rigtig glad for at se hende, fordi hun er også min bedste veninde. Ej, hvor du bare fint. Det er nødvendigvis, fordi jeg skulle op og sige mit konfirmationsord foran alle. Så kom den store dag. Laura. Da præsten siger mit navn, der er sådan lidt, får lidt nerver på. Jeg er jo helt vildt nervøs, faktisk. Hvad er dit konfirmationsord? Kærligheden er tålmodig. Kærligheden er mild. Den misunder ikke, den praler ikke, den bilder sig ikke noget ind. Vil du konfirmeres i den kristne tro? Ja. Den almægtige Gud, vor Herre Jesu Kristi Fader, han velsigne dig og bevare dig i sin kærlighed. Tillykke til jer. Nej, det da jeg ser bilen, der bliver rigtig glad. Sådan, ej gud, jeg var næsten ved at tude, fordi alle de havde bare snakket om, de blev hentet i de fedeste biler. Så sådan lidt, ej øv, det gør jeg bare ikke. For min mor havde sagt, at det havde de valgt at spare, og det lød heller ikke helt som hende. Men hun var meget overbevisende, så jeg var sådan lidt, gud. Da jeg kører i bilen, der tænker jeg bare, det her er min dag. Jeg skal bare nyde det. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, det hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Det gik helt vildt godt derinde, og jeg tror, at det er noget, jeg vil kunne komme til at huske i rigtig lang tid, det her. Jeg synes, at trosbekendelsen den gik virkelig godt, i forhold til, hvad jeg havde regnet med. Det vil jeg ikke mange tak, og i lige måde. Tak. Det må ligge i det uvisse.